Jeg benytte lejligheden til at byde jer alle sammen velkommen her til webinar. Mit navn er Martin Storgård, og jeg vil gerne på vegne af Destinationen Vesterhavet og Destinationen Vestkysten byde velkommen til det her webinar, eller den her workshop, omkring betalingsløsninger for udenlandske gæster. Det er sådan et specielt emne, men vi ved, at det er relevant, fordi der er nogle udfordringer i det, og derfor spændende, hvis vi har sådan lidt større paletter at kan arbejde med. Og det håber jeg, at vi har efter, at vi er kommet igennem dagens program her. Dagens arrangement, det er nummer 3 i rækken af nogle webinarer, vi har lavet i samarbejde Destination Vesterhavet og Destination Vestkysten, hvor vi har dykket ned i digitale muligheder, sat fokus på nogle af de digitale udfordringer, hvordan de ligesom kan foldes ud. Og i udgangspunktet startede vi med et inspirationskatalog, og det har vi så foldet ud hen over 3 webinarer, hvor det her er så det tredje i rækken. Dagens arrangement, det er sådan et fælles projekt. Og det har vi været fælles om at lave, og så skal jeg lige nævne den her sammenhæng, at Erhvervsfremmestyrelsen, de støtter op omkring projektet rent økonomisk. Vi håber, at vores arrangement her i dag kan give jer noget inspiration. Nu vil jeg lige dele skærmen her, min skærm, så vi lige kan se programmet for i dag. Det, der er planen, der kommer til at ske, det har vi her. Det, vi er i gang med nu, det er velkomsten. Og vi er færdige med det. Så vil vi overlade ordet til Trond Poulsen fra Orange Elevator. Mm-hmm. Så vil han bringe os fagligt igennem dagens emne. Der vil være mulighed for at få besvaret nogle spørgsmål. Jeg tænker måske løbende, eller i hvert fald, når oplevet er færdig, så tænker jeg, at det kunne være rigtig, rigtig fint, vi kunne lige få talt sammen og høre, om der er nogen, der har nogle spørgsmål til noget af det, som vi har været inde på. Jeg skal sige, at vores plan det er, at vi runder af og opsamler, sådan at vi kan være færdige kl. 10.30, så vi prøver at holde tidsplanen. Jeg skal sige, at webinaret her, det optager vi, og det vil sige, at vi deler det også efterfølgende, så man kan se eller gense. Så derfor, hvis I nu synes, at I har lyst til det, så I kan være med på billedet. I er også velkommen til at slukke for jeres kamera. En ting, som er meget vigtig, det er, at I lige slår jeres mikrofoner fra, hvis I ikke allerede har gjort det. Fordi mikrofonerne, de kan give sådan lidt forstyrrende lyd. Så kan vi bedre høre alle sammen. Ja. Hvis nogen har nogle spørgsmål undervejs, så enten skriv det ud i chatten, hvor man lige kan skrive spørgsmål, så holder vi øje med det. Man er også velkommen til lige at række sin hånd op, så prøver vi at holde øje med det, sådan vi lige kan få spørgsmålene ind der, hvor de hører hjemme. Så ja, jeg håber, vi får en god tid her med emnet betalingsløsninger for udenlandske turister. Og så tænker jeg, at det er velkomsten for nu, og vil så give ordet videre til Trond. Jo, tak Martin. Så tager jeg den herfra. Pæn goddag alle sammen. Der er nogle af jer, jeg har holdt webinar for før, og der er nogle nye ansigter også rundt omkring. Så om et øjeblik, så giver jeg mig i kast, så åbner jeg en skærmdeling og en præsentation, som jeg så kommer til at køre det her på, og så har I kun fornøjelsen af min sprøde stemme. Og i den forbindelse kan jeg heller ikke se jer længere, så når I stikker en hånd op, eller I på anden måde bryder ind med spørgsmål, hvis I har sådan nogen, så satser jeg på, at Martin eller Holger er behjælpelige med at videreformidle, hvis der er noget. Og ellers så samler vi til bunke, og så skal jeg prøve efter bedste evne at besvare, når vi kommer til afslutningen. Det er jo sådan, at grunden til, at vi er her i dag, det er jo det her inspirationskatalog, vi har skrevet, hvor vi har taget nogle udfordringer op og prøvet at give nogle løsningsmodeller til, hvordan man kan bruge de her digitale virkemidler en anelse bedre. Og herunder blandt andet også, hvordan man imødekommer problematikkerne med at tage imod betaling for de her kære, især tyske gæster. Og det er jo det, vi skal arbejde med i dag. Men uden yderligere præsentation af det, så vil jeg sådan set bare lave en skærmdeling lynhurtigt.
Sådan der. Og så vil jeg starte her en lille bit smule. Og Martin, jeg skal lige bekræfte, at alle kan se min præsentation her engang. Ja, det ser fint ud, Trond. Ah, men det er perfekt. Så vil jeg sådan set bare lige starte med, for de af jer, der ikke kender mig, jeg skal nok gøre det hurtigt af hensyn til de af jer, der gør. Men jeg kan fortælle, at mit navn er Trond Poulsen. Jeg er en lille del af Orange Elevator, som er sådan kommunikations- og konsulentbureau, der rådgiver om forretningsførelse og kommunikation. Og generel håndtering for især oplevelsesøkonomiske virksomheder sådan på tværs af det danske land. Kasper Mølvang, han har lige startet vores Ebeltoft-kontor, hvor han sidder, og ellers så har vi et kontor her i København. Og for det meste så er vores kontor i en bil med en kop kaffe, fordi vi er på vej ud for at besøge en af vores mange kunder rundt omkring i landet. Men som sagt, så rådgiver vi primært små og mellemstore virksomheder i oplevelsesøkonomien om alt fra deres daglige drift af kommunikation til deres digitale løsninger til hvad det ellers måtte være. Jeg kan fortælle lynhurtigt om mig selv, at jeg er uddannet i økonomi og filosofi fra Handelshøjskolen, og da jeg blev færdig i 2012, så blev jeg hyret af et PR-bureau, der samlede mig op og simpelthen gav mig et crash course over halvandet år i, hvordan man håndterer pressearbejde, hvordan man agerer i kommunikationssammenhæng, hvordan man håndterer journalister og gode anmeldelser, dårlige anmeldelser, hvordan man er til stede på nettet og alt muligt andet. Så der lærte jeg simpelthen på den hårde måde, hvordan man rent faktisk agerer i kommunikation. Siden der har jeg siddet og defineret en deløkonomisk virksomheds kommunikation og drift, både hvordan vi håndterede kunder udad til, hvordan vi markedsførte os, hvordan vi designede den interne kommunikation og den slags. Og da jeg var færdig med at sætte det op, så kom jeg til Orange Elevator, hvor jeg har siddet siden 14. Jeg blev hyret stort set på min 30-års fødselsdag, og så kan I jo nogenlunde regne ud, hvor gammel jeg er i dag. Og der har jeg primært rådgivet små og mellemstore virksomheder. Jeg har også været med i en del strategiprojekter rundt omkring. Blandt andet har jeg designet cykelturismestrategien for Destination Sønderjylland, blandt andet. Jeg skal sige til lige præcis det her oplæg i dag, fordi det handler jo om betalingsløsninger. Mit ærne i dag er at gøre jer opmærksom på, hvad der ligesom er af muligheder derude. De digitale platforme, jeg primært kommer til at præsentere jer for i dag, handler om at kunne samle kunder op, både når I har dem hos jer, men også før de kommer til jer, kunne sørge for, at betalinger går igennem osv. osv. Jeg kommer til at præsentere jer for et hav af værktøjer og også nogle gange min måde at arbejde med dem på. Men jeg bliver lige nødt til at understrege, at jeg er ikke jurist, så jeg kommer ikke til at fortælle jer helt konkret, hvad for nogle aftaler I bør indgå med hver af de her leverandører. Simpelthen fordi det er for flydende og for juridisk til, at jeg vil binde mig fast på de her ting. Når det så er sagt, så arbejder jeg en del med de her ting til daglig, og på det, der hedder kommunikationssiden, på den side, vi vender ud mod kunderne, og der, hvor vi samler dem op, der arbejder jeg en del. Så det er der, jeg ligesom trækker min erfaring fra, og jeg håber, jeg kan gøre jer en eneste kloge. På lige præcis det. Det er også meget det, inspirationskataloget handler om. Men som sagt, så målet for i dag er jo netop at bruge det her inspirationskatalog og bruge det som afsæt til at snakke om forskellige digitale platforme for betalingsløsninger. Og hvad betalingsløsninger egentlig er, det kommer jeg til lige om et øjeblik. Som Martin også startede med at sige, så har jeg forberedt en præsentation her, hvor jeg kører rundt i nogle forskellige værktøjer. Jeg kommer lidt omkring både noget, I kan have bundet op på en hjemmeside, en fælles front af en eller anden slags, eller i praksis, i fysisk regi, noget, I kan have stående ude i jeres butikker.
der rent faktisk fungerer med de her internationale kunder. Og man kan jo sige, at fordelen er, at i takt med den digitale udvikling, så fungerer rigtig mange af de her digitale værktøjer også med de internationale kunder. I rent praktisk regi skal jeg sige, at I får den her præsentation efter i dag, så det er ikke sådan, at hvis I lige pludselig ser en enkelt teksttung side eller et eller andet, så er de her slides lige så meget for at sætte lidt grafik på mine tanker og det, jeg siger til jer, som at det er et krav om, at I skal kunne læse alting. Jeg har blandt andet taget et par sider ud af inspirationskataloget, hvor det er relevant, og det er ikke en opfordring til, at I sidder og læser alt, hvad der nødvendigvis står på de sider. Det er ligesom meget for, at vi alle sammen er nogenlunde enige om, hvad jeg sidder og forholder mig til på et givet tidspunkt. I får også mine kontaktinformationer i den forbindelse, og I skal være hjertens velkommen som en del af det her oplæg og de to andre, jeg har holdt, til at tage kontakt og lige stille nogle indgående spørgsmål omkring noget af det, jeg har sagt. Hvis I vil vide mere, og hvis det er muligt for mig at gøre jer klogere på den ene eller den anden måde, så er I altså velkommen til det, og det er en del af det her oplæg, at I har den mulighed. Bare så I ved det. Afsættet for i dag er jo som sagt det her inspirationskatalog, som vi har sendt ud, og som I forhåbentlig alle sammen har set. Og der handler udfordringen, som vi ligesom gik i møde der i udgangen af 2020, starten af 2021. Det handlede jo ligesom om, at vi kiggede på et landskab, der var formet for det første af et års corona, hvor alle har siddet på deres egne små humler, og hvor den her digitale infrastruktur er mange, mange, mange doblet i både muligheder og i krav og behov. Men det er jo ikke en digital udvikling, der først opstod med corona. Det har jo sådan set hele tiden været undervejs. Det har hele tiden handlet om at blive bedre og bedre til at være digital, og det gælder sådan set uanset hvad for en type forretning man har, at det digitale bare betyder mere og mere. Vi kommer lige om lidt til at dykke lidt ned i især tyskerne. Og de har været lang tid undervejs om at komme dertil, hvor de er i dag med digital udvikling. Men til gengæld så viser tallene også, at nu er de til gengæld et sted, hvor det digitale betyder rigtig, rigtig meget for dem. Og hvor de stiller nogle meget markante krav. Især så er afsættet for i dag, det er jo det her afsnit 6 i inspirationskataloget, der netop handler om de her betalingsløsninger for udenlandske turister. Særligt har vi en udfordring med, at tyskerne har deres nationale version af dankortet, EC-karte, som har udfordret betalingsløsninger hidtil. Jeg tror ikke, der er nogen af de løsninger, jeg viser jer ud over MobilePay i dag, som jo i sagens natur ikke er særlig godt til til udenlandske turister, men som stadig bør nævnes i den ene eller den anden grad. Der er ikke nogen af de andre løsninger, der ikke kan forholde sig til EC-karte som betalingsform. Og det er jo væsentligt, kan man sige. Og det håber jeg kan gøre jeres liv en anelse lettere. Men det er sådan med turismebilledet i øjeblikket, at vi har jo en række danskere. Grunden til, at jeg nævner danskere i det her, det er jo netop i forlængelse af corona, så det er rigtigt nok, at vi skal forholde os meget til de udenlandske gæster, og især de tyske, som vi har lidt fokus på, fordi det er dem, der har netop den her blandt andet EC-karte-udfordring, og som heller ikke hidtil har været lige så digitale, som vi er. Men det er faktisk, der er sket nogle sjove ting over de sidste par år. For eksempel så kan vi se her, at når man trækker noget data på danskerne, ikke, så i 2019, så havde 90% af alle danskere handlet online. Og det er interessant at bemærke sig, at blandt de 66-74-årige, så er det hele 83% af befolkningen, der har handlet online. Det siger jo virkelig noget om, hvor meget vi danskere har taget det her digitale til os. Man kan også sige, at for danskere har det sådan set hele tiden været en ret stor selvfølge, at kreditkort var vejen frem, og også brugbare kreditkort, som kunne
bruges i udlandet og den slags. Vi har haft flere kreditkorthandlere end kontanthandlere i Danmark de sidste 20 år, noget i den stil. Hvorimod tyskerne, de kom sådan set, de kom først i 2019 rent faktisk til at have flere kreditkorthandlere end kontanthandlere. Jeg kan se, jeg har glemt at skrive inden. Men i 2019, der overhalede antallet af kreditkortbetalinger kontantbetalinger. Og det er noget, vi har haft i mange, mange år efterhånden. Så det siger lidt om, hvor tyskerne er sådan i forhold til, at de stadig sætter enormt stor pris på deres kontanter og på deres finansielle sikkerhed og tryghed på en eller anden måde. Noget andet, der er ved tyskerne, det er jo selvfølgelig, at de har det her EC-karte, som er et nationalt debitkort, og som er meget, meget svært at tage imod rundt omkring, og som i hvert fald har givet udfordringer med de gamle DIBS, dankortterminaler og andre løsninger. Gudskelov, så er det sådan, at hvis man begynder at blive god til at tage imod betalinger digitalt på den ene eller den anden måde, så er det her EC-karte meget mindre en udfordring. Til gengæld så har vi en ret sjov udvikling i forhold til Tyskland, og det er, at deres onlinehandel, deres vant til at handle online i det hele taget, overgår vores. Fordi allerede i 2016, der var de helt op på 93% af deres befolkning, der havde handlet online. Og for aldersgruppen 55+, galt det 90% af dem. Og det siger jo også noget om, at de betalingsløsninger, vi skal præsentere tyskerne for, langt hen ad vejen handler om at stille dem et trygt online handelsmiljø i udsigt. Det skal siges, at de fortrinsvis, så når de handler, så handler de med de store kanaler, det vil sige Amazon og den slags. De går meget op i, at betalingsbetingelser og købsbetingelser i det hele taget er meget veldefineret. De går meget, når de handler online på Amazon og den slags, så går de jo selvfølgelig meget op i, at sådan noget som returregler er virkelig ordentlige, og at de kan få adgang til de her beskrivelser. Så vi skal sørge for at have noget tekst til dem altid, der går lidt i dybden med, hvad vores butik har af handelsbetingelser. Tyskland er et stort land, og der er selvfølgelig meget, meget stor forskel på de enkelte delstater i forhold til, hvordan de handler. Der er også i forhold til, hvor digitale de i det hele taget er. Generelt er det sådan, at Nord- og Midt-Tyskland er en anelse mere digitale. Sydtyskland er en anelse mindre. Det er helt klart i Nord-Tyskland, at man ser størstedelen af online gå på modet. Men man har sådan en som Bayern for eksempel, der er meget, meget langt fremme med digitalisering, og de går net lidt i bedene også med noget digital signatur og en hel masse andre ting. Så der er de meget, meget langt fremme. Der er andre delstater, hvor de er mindre fremme. Jeg kan desværre give jer et præcis opdeling af, hvad hver enkelt er. Men overall kan jeg sige, at Tyskland i det hele taget er blevet rigtig, rigtig gode til at håndtere og tage imod online handel. Vi har jo ligesom en opdeling imellem, om vi tager imod betaling fra kunderne, før de dukker op hos os, eller om vi møder dem, og de så skal handle med os direkte. Og man kan sige, at digitale betalingsformer, især det vi kan præsentere online, det har jo egentlig muligheden for at gøre begge ting. Man kan både sørge for, at folk booker på forhånd, men man kan jo også, hvis man har en tysk familie, der tropper op hos en eftermiddag, sørge for, at hvis man har en onlinehandel, så har de mulighed for at gå direkte ind på stedet på deres telefoner. Smartphones er gudskelov også blevet en meget, meget udbredt ting blandt tyskerne nu. Så har de mulighed for at gå ind på deres telefon og rent faktisk gennemføre handlen på stedet. Sådan så vi rent faktisk har en mulighed for at arbejde med dem. Tyskerne som
rejseplanlæggere, og det er ikke fordi, det her det er et af de her berømte slides, hvor I ikke behøver at dykke super meget ned i det. Det er nogle informationer, jeg har fra Visit Denmark, der har lavet en meget, meget stor undersøgelse tilbage i 2017, der viser os, at på det tidspunkt var det omkring 1 ud af 3, der lod sig påvirke til, på internettet, når de sådan skulle overordnet beslutte sig for at handle. Og så bruger de fortrinsvis, som I kan se over i research planning fasen helt over til højre, der er det 53%, der handler om, at de går direkte til jeres overnatningssteder. Hvorimod deres brug af hjemmeside og brugeranmeldelser ikke har fyldt så meget. Jeg vil sige, udviklingen har været sådan, at i dag bruger de også brugeranmeldelsessider virkelig, virkelig meget. Det samme gælder bookingportalerne. Så det har ændret sig en lille bit smule, siden man lavede den her. Men I kan se allerede i 2017, der i den midterste kolonne, der er det altså telefonerne, der betyder rigtig, rigtig meget for dem. 75% af alle digitale enheder, de har brugt til det her, det handler om, at eller rettere, det vil sige, tyskerne benytter stort set alle dem, der bruger de fastsiddende computere og deres laptops, bruger også deres smartphones til at planlægge. Beklager, der fik jeg lige fortalt mig. Men det er i hvert fald sådan, at mindst lige så mange, som bruger deres faststående computere, bruger deres telefoner, og derfor, altså, det er ikke en udvikling, der er blevet mindre siden, så de går stadig meget op i det her med at kunne gøre ting fra deres telefoner, og at ting er meget, meget sikre. En anden ting er, at de booker meget ofte direkte hos overnatningssteder, hos oplevelser, som I kan se i kolonnen længst til venstre her. Og det er jo også værd at vide med dem, at hvis vi rent faktisk stiller dem en booking-mulighed til rådighed, så er de mest trygge ved at bruge det, frem for at føre sig igennem en tredjeparts bookingportal, fordi de ved lige så vel som os, at når man gør det, så betaler man altså også til de her bookingportaler og den slags. Så de er mest trygge ved, at hvis vi kan stille en sikker platform til dem, så vil de helst bruge os direkte. Det vi skal snakke om i dag, det er jo sådan set digitale betalingsløsninger. Og det jeg vil præsentere jer for, det er der, hvor min ekspertise primært er, kvæg at jeg ikke er jurist. Men det handler jo selvfølgelig om det her ansigt udad til, og de løsninger, der ligesom er at sætte op. Så det er i den blå kasse, jeg har indrammet, det er sådan set der, hvor kunden møder os. En betalingsløsning er, hvis man dykker mere ned i finansiel teknologi, så handler det jo meget om at have det, der hedder en betalingsgateway og en kortindløser. Det er de to ting, der sådan, når man taler med finansieringsnørder, så er det det, der i deres øjne er betalingsløsninger. Men for os er det vigtigste sådan set at kunne stille en troværdighed op og en købsmulighed for kunden, og derfor så er det for mig vigtigt, at det er de moduler og de platforme, vi stiller til rådighed, der egentlig er det vigtige. Fordi betalingsgateways er, hvis man lige hurtigt samler det op, så er det sådan noget som en betalingsindløser, kortindløser. Det er eksempelvis Nets, det er Handelsbanken, det er Bambora. Hvorimod betalingsgateways, det er sådan noget som ScanPay og DanDomain og den slags. Og I vil finde, at alle de digitale løsninger, der er til at lede en betaling igennem, uanset om det er PayPal, eller om det er Stripe, eller om det er WooCommerce, så skal man tage stilling til, om man får at vide, hvilken gateway og hvilken kortindløser de egentlig går igennem. Man skal lige være klar over, at tit så handler priserne på transaktionerne og betingelserne på transaktionerne handler rigtig meget om, hvilke betalingsgateways og hvilke kortindløser de her digitale tjenester bruger. Så det skal man lige være opmærksom på. Men de kanaler, jeg kommer til at gennemgå med i dag, de er altså møntet omkring det ansigt, vi stiller op over for kunderne. Og så får I en lille smule viden om, hvad der ligger bag ved dem. Men det er sådan, jeg har bygget det op.
Den første løsning, der ligesom er at foreslå jer, det er noget, vi også lige diskuterede en anelse sidste gang, hvor det jo netop handlede om at drive kunder, der er til stede i vores område, til vores virksomheder og aktivere dem på en eller anden måde. Og der fungerer det rigtig godt at have en eller anden form for fælles e-handelsløsning. Det her er en side fra, inspirationskataloget, så det er ikke sådan, at I sidder og behøver at læse det hele. Men pointen er her, at løsning A, man kan lave, det er jo selvfølgelig at sætte en fælles platform op, hvis det er sådan, at man stoler på, at man kan trække nok produkter, og man kan lave en fælles betalingsløsning, så vil det være en rigtig, rigtig god måde at give et område et fokus. Og samtidig vil det også være en måde at slippe, give de her turister et alternativ til at bevæge sig ind på booking.com, hotels.com osv. osv. Der er et par eksempler, jeg har været igennem, fordi jeg, der var her sidste gang, så har jeg for eksempel præsenteret Nationalpark Outdoor som en rigtig god løsning. Den ligner langt hen ad vejen en helt traditionel webshop-løsning, som jeg også kommer til at præsentere for, når vi snakker de enkelte digitale værktøjer. Det er helt sikkert en Shopify eller en WooCommerce, den er sat op med. Og så er det sådan set bare en opsætning af alle de her produkter, man har. De er kodet ind med en pris, og så bliver de handlet direkte igennem. Nationalpark Outdoor kører med en netsaftale, ved jeg. Men det igen, hvilken betalingsgateway man vælger, kan være defineret ud fra rigtig mange ting, og der skal man jo selvfølgelig lige overveje, hvad man har lyst til. Men det primære er jo sådan set, at man er tilfreds med de priser på transaktioner, der ligesom er. En anden løsning, man kan kigge på, er sådan noget som Semitæby. Jeg har også været igennem den sidste gang, og det er ikke fordi, vi skal gennemgå det. Men mit første punkt på det her er, som en betalingsløsning, kan man jo vælge at lave en fælles platform, hvis ellers der er basis for det i et samarbejde, I måske måtte have rundt omkring i jeres områder. Og det kan godt være, at man skal udvide det fra bare at være to eller tre, der går sammen, til at det er en væsentligt større enklave. Og det vil jo også kræve noget organisation af en eller anden slags. Der skal nok være en forening bag for at sørge for, at den slags fungerer rigtig godt. Men det vil være åndssvagt af mig ikke at nævne, at en fælles betalingsplatform faktisk er et godt sted at gribe folk. Og der kan man også, når man har bygget den her platform, så kan man bruge et af de værktøjer, som jeg kommer til at præsentere for, til rent faktisk at håndtere betalingerne. Når det kommer til en god hjemmeside, så starter jeg lige med, og det er sådan set uanset om vi snakker jeres egen hjemmeside, eller om vi snakker en fælles hjemmeside, så vil jeg godt lige slå på, hvad der i min verden er en velfungerende sælgende hjemmeside. Hvis I ser det her billede, det er jo sådan en model på, hvordan sådan en ser ud på en computerskærm, og jeg skal nok lige komme til, at der jo selvfølgelig er en forskel på hvordan man stiller en ideel sælgende hjemmeside op på en computer, og hvordan man får den vist på en mobiltelefon for eksempel. Men det er sådan for mig, at den gode sælgende hjemmeside, som er sat op, og det er sådan set uanset hvad for et værktøj I bruger til det, handler om at have indgangen til at købe noget. Og det er tit, jeg møder folk, og nu er I her gudskelov på et webinar, der handler om betalingsløsninger, så I er nok rimelig indstillet på, at det er det, jeres hjemmeside skal kunne, hvis det er sådan, I godt vil sætte den op. Der er nogen, der protesterer, og måske hellere vil have en mere informativ hjemmeside, eller sådan noget, så kan man sådan set sagtens det. Men jeg kan godt lide, at man A, har en slider i toppen, et såkaldt hero-billede, som er det store billede, man tit ser, når man kommer ind på en hjemmeside, der har noget tekst og en knap og et budskab, der handler om at bringe folk hurtigt videre til et bookbart eller købbart produkt. Nede under det her, der plejer jeg som det første folk ser at have sådan nogle, jeg kalder sekundære budskaber eller indgange, hvor folk ligesom selv kan få lov at definere enten hvem de er som brugergruppe, eller hvad det er for et produkt, de vælger. Jeg har skrevet de her tre sætninger, der ligesom dækker. Det kunne være den slags tre budskaber, man har der. Det kunne for eksempel være, hvis du er til seniorvandringer, så klik på den her knap. Hvis du er til vandringer med familie, med børn,
tryk her. Eller hvis du bare vil opleve naturen som par, tryk her. Så har folk ligesom defineret, hvem de er, hvad de godt vil, og så kan man sende dem ind. Det fungerer rigtig godt mere som et psykologisk trick, end som noget som helst andet, til at drive folk imod det køb, man godt vil have, de gør. Fordi så har de ligesom sagt, han har noget til mig, jeg har mulighed til at trykke på lige præcis den knap, og så har du i hvert fald drevet dem det mere psykologisk imod at købe noget fra din hjemmeside. Hvordan du så rent faktisk i praksis sætter det op med som en Wix hjemmeside eller en WordPress, kan vi snakke om. Men det er i hvert fald en god skabelon grundlæggende for, hvordan sådan en hjemmeside bare præsenterer sig, når folk kommer ind på den. At det så er gode billeder, at teksten lige er tjekket af en gang eller to, og vi bruger Google Analytics til at følge op på, om der er nogle knapper, der bliver trykket på mere end andre. Det er så en helt anden side af den sag. Det samme gælder sådan set, hvis man har et sitemap. Det her, det er, hvis I forestiller jer, den grå bar oppe i toppen, så har vi en menu. Det her, det er en generisk stresscoach, jeg har brugt som eksempel på et tidspunkt, fordi hans menustruktur simpelthen gav mig hovedpine. Han bad mig om at gøre det lettere for ham at sælge noget via sin hjemmeside. Og da jeg kiggede på den første gang, så den sådan her ud, hvor man havde en hel masse topmenupunkter, man havde nogle få underpunkter, og det var rigtig, rigtig svært for folk, der ville ind og egentlig måske bare have noget rådgivning, ville have nogle sessions med ham, og vide præcis, hvor de skulle trykke. Og i vores branche med det digitale, der taler man altså om, at en bounce, det er under et sekund. Så hvis folk ikke er nogenlunde tilfredse med, at de er landet på den rette side, hvis de ikke kan se en klar vej videre, og hvis de ikke sådan lige med det samme ved, hvad de nu skal gøre, så taler vi om et bounce på under et sekund, hvor folk simpelthen skynder sig at trykke på den der frygtede tilbageknap, går ud på Google igen og finder noget andet. Det går utrolig stærkt for folk, og derfor så skal vi gøre det så let at overskue, hvad vi egentlig vil som muligt. Og nu det her omhandler jo en hjemmeside, der skal drive folk ind til et salg. Det er lettere, hvis man bare har en webshop, hvor folk kommer direkte ind, og så står vores produkter der bare, du kan købe det her, du kan købe det her, du kan købe det her. Så er det jo selvfølgelig en rigtig god måde at gøre det på. Men hvis vi har en hjemmeside, hvor vi ligesom skal lede folk lidt til truet, så giver det god mening at stramme op på en menustruktur, sådan så folk ved, det er den her knap, jeg trykker på, hvis jeg vil købe noget. Det er den her knap, jeg trykker på, hvis jeg vil vide noget. Og det er den her knap, hvis jeg bare vil have en eller anden kontakt til dig. For det er sådan, at med de nuværende data, så handler det jo virkelig om, at man sådan stort set hver gang, der er nogen, der skal trykke en gang videre mod et køb, så mister vi omkring 80% af alle dem, der skal klikke sig videre. Så hvis vi har måske tre klik fra de lander, og til de rent faktisk er inde og er interesseret i at købe noget, så har vi mistet 80%, og så har vi mistet 80% af de resterende, og så har vi mistet 80% af de resterende. Så kan I godt se, så er vi nede på et relativt fortal af folk, der starter på vores hjemmeside, før vi rent faktisk har en handel med dem. Så jo færre klik, vi kan sætte dem i gang med, og jo lettere vi kan gøre det at købe, jo bedre, desto bedre. Når det så er med mobiltelefonvisninger, så er der en hel masse gode råd til at håndtere lige præcis hjemmesider for mobil. Men jeg har tre små punkter, som jeg godt kan lide i hvert fald. Og det er, at man kan sådan set godt bruge det design, jeg viste jer til at starte med, som er den her side. Men man skal skjule topbilledet. Hele den store grå kasse, vi har i midten, den kan man skjule. De fleste hjemmesideværktøjer, som jeg kender til, har muligheden for simpelthen at sige, på en telefon skal det her billede ikke vises. Så folk kommer direkte ind til de tre identifikationskasser, der er det primære, jeg vil dem. Det er en god måde at starte med, hvis man godt vil sælge noget med sin hjemmeside. Derudover så skal man sørge for selvfølgelig at have så lidt tekst som muligt. Det skal være klar tekst, det skal være tydelig tekst. Og så skal billederne også, og med små billeder mener jeg selvfølgelig ikke, at de skal være frimærkestørrelse. Jeg mener, at de skal have en opløsning, der ikke overstiger 800 på den længste side, fordi de på telefonen simpelthen skader loadhastigheden rigtig meget. Og det, som vi i dag er meget, meget fokuseret på for at få vores hjemmeside til at fungere,
det hvor hurtigt de loader. Der er en hjemmeside, I kan bruge på Google, der hedder Test Mobile Friendly. Den har jeg et link til her, den kan I selv bruge, når I, når I får det her som PDF. Så kan I teste jeres hjemmeside, og så fortæller den jer også præcis, hvad I egentlig bør gøre, om billederne bør være mindre, om der bør være nogle andre tekstknapper osv. osv. Og så kan I faktisk være i gang med at optimere jeres hjemmeside mod de her mobiltelefoner, der betyder rigtig meget, og det er også især værd, hvis I godt vil have kunder til at betale for jeres produkter, når I har sat en webshop op. Jeg tror, vi ikke kommer til at snakke. Jeg kan vende tilbage til SEO om et øjeblik, men jeg vil egentlig godt i gang med at vise jer nogle af de værktøjer, vi har til rådighed. For det første, så er den største måde, det største værktøj i verden til at lave hjemmesider, det er WordPress. Og WordPress er jo sådan set en open source grundskabelon, der kan modificeres og rettes til i alle retninger. Fordelen med WordPress er, at der er 10.000 af såkaldte temaer, der er sammensætninger af, hvordan billeder skal sidde på siden, det er, hvordan fonte skal fungere, og så er der et utal af de såkaldte plugins, som er det, vi har brug for blandt andet at kunne lave en webshop. Plugins tæller blandt andet sådan noget som WooCommerce, der er Shopify, der er et hav af andre værktøjer, som man kan gribe i og begynde at arbejde med. Fordelen med sådan noget som WooCommerce, for eksempel, som man kan putte på som et plugin på WordPress, er, at det koster ikke noget at købe. Det koster ikke noget at installere andet end den tekniske viden, I skal bruge, og hvis I skal betale nørd for at sørge for det, så er det jo selvfølgelig klart, at han skal have lidt, men selve værktøjet er egentlig gratis. Ligesom så mange andre betalingsløsninger, så har de bare en prismodel, som er 3,9% af handlen, og så en flad rate på $0.3 per handel. Det er prisen. Så det koster jer ikke noget at have det, men I skal vide, og det gælder sådan set alle de værktøjer, jeg kommer til at præsentere i dag, at prismodellen er, at de tager noget per transaktion simpelthen. Og det skal I være klar over i jeres prissætning, og det skal I selvfølgelig også være klar over i de værktøjer, I rent faktisk tager stilling til, at I godt vil have. WooCommerce er meget, meget definerbart. I kan selv gøre stort set alt, hvad I vil med det. I kan også selv koble for eksempel den kortindløser og den gateway, I kunne tænke jer på, og helt selv på den måde bestemme, hvis I vil for eksempel bruge en anden kortindløser som Nets, så kan I ændre en lille bitte smule på transaktionspriserne, men hvis I vælger det, der bare er WooCommerce's eget standard, så er det de her 3,9% plus $0.3 per handel, I kigger på. Som sagt, så WooCommerce, det kan sættes op på rigtig, rigtig mange måder. Her er et eksempel fra Copenhagen Cooking Classes, hvor man ned til venstre, der kan man se, når man lander ind på webshoppen, så står alle produkterne på den måde der, og når man så trykker på et af dem så op til højre, så kommer der et cart op, og det her cart har også en knap til at købe, det har en knap til at putte det i sin egen kalender osv. osv. I det hele taget, så er det sådan en meget favoriseret måde at gøre det på i øjeblikket. Der er muligt at Google optimere på rigtig, rigtig mange smarte måder. Så WordPress har de her enormt store tilpasningsmuligheder. Grunden til, at jeg ikke lige nævner Shopify i det her med et, i hvert fald med et skærmbillede, det er, at Shopify koster penge at gå i gang med. Der skal man lægge en rate for overhovedet, og man skal have et abonnement hos dem, før man overhovedet kan gå i gang med værktøjet. Så det skal man lige være opmærksom på, selvfølgelig, at der er ting, der er til at gå i gang med, og ikke koster os noget, før vi rent faktisk bruger dem, og så er der ting, der koster noget, og det er altid en afvejning, hvad man er mest interesseret i at gå i gang med. Andre eksempler på, hvordan man kan tilpasse det, det er, at hernede til venstre, der kan I se, at der er produkterne lignet op med et meget større billede, med en meget større beskrivelse per enkelt, og så skal man sådan mere manuelt bladre igennem dem. Men til gengæld så er det bare utrolig veldefineret, hvordan man rent faktisk
giver informationer, hvordan man får folk til at taste deres betalingsoplysninger ind og alt den slags. Så på den måde er WooCommerce meget, meget praktisk. Når, hvis man ikke skal bruge WordPress, så er der andre muligheder, og jeg kunne bruge hele dagen på bare at fortælle jer om Google Sites, der desværre ikke har en intern betalingsløsning i øjeblikket. Jeg kunne fortælle jer om Drupal, som kræver, at man er meget, meget god til at kode. Jeg kunne fortælle jer om et hav af forskellige hjemmesideløsninger, men jeg har ligesom valgt at sætte den til, at WordPress er trods alt 63% af alle hjemmesider i dag, og det er ekstremt modellerbart til at være det, I kunne tænke jer. Og så er der også Wix-løsningen, som i sin standard er en gratis hjemmeside-opsætter. Det er skabelonbaseret, hvilket betyder, at det ikke er helt lige så modellerbart som, som WordPress, men der er dog en lang række temaer at arbejde med. Det kræver, at man har en, det kræver, at man har en bruger. Det kræver, at man, at man har sit eget webhotel osv. osv. Men man kan faktisk gå i gang med at bygge sin helt egen hjemmeside gratis med Wix, og man kan sådan set også allerede der begynde at lave en webshop i deres værktøj, hvor man kan sætte op, hvad man har lyst til at tage imod af, af betalinger osv. osv. Når man er inde, og man er i gang med at lave en hjemmeside, så noget af det første, de spørger om, det er, vil du sætte dine betalingsbetingelser op? Og så får man en hel masse forskellige muligheder, hvor man kan tage imod. Man kan sætte op, at man vil tage imod manuelle betalinger, det vil sige, at folk kan komme, hvis folk kan komme med, med kontanter, så kan man lave en såkaldt bare betalingsaftale med dem, om at de betaler ved døren, når de rent faktisk står hos jer. Man kan også forbinde kredit- og debitkort. Det er igennem kortindløseren Stripe, som faktisk er en totalindløsning, både gateway og kortindløser. Eller man kan bruge PayPal, som også er muligt. Det kræver, at man har en betalt model hos Wix for at kunne sætte den mere avancerede webshop op, men det er ikke ret dyrt at have abonnementet, så man skal selvfølgelig tage det ind i, at man lige pludselig også har et abonnement på sin webshop, hvis man kører med et Wix-værktøj. Til gengæld så er de klar i spyttet om, hvad for en udbyder de arbejder igennem, og derigennem også, hvad vilkårene er, fordi vilkårene for Stripe, vilkårene for PayPal, kan man så læse om hos henholdsvis Stripe og PayPal, med hvad deres produktfees, hvad deres transaktionsfees osv. osv. er. Hvis I vil have jeres egen hjemmeside, og det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, om I er i et regi af at være mange, der går sammen, eller om I laver den for jer selv og prøver at lokke de her tyskere til at handle direkte mere, så er det vigtigt, at man for det første sørger for at have en betroet hosting. Jeg anbefaler sådan noget som at bruge one.com eller simply.com. Simply.com hed tidligere 100 euro. Det er professionelle services, der har højt niveau af sikkerhed, og de har også begge to ret god kundeservice. Og det er ret vigtigt, når man har en, når man har en hosting. Man kan også vælge at hyre et eller andet firma, der har lidt mindre, men så kan man risikere, at deres server for eksempel står langt væk fra Danmark, og det påvirker både page speed og også datasikkerhed, hvis de en dag kommer til at slukke for serveren eller et eller andet. Og så er det utrolig vigtigt, at I går op i et SSL-certifikat. Det er noget, man sætter op hos one.com eller Simply, eller hvem man ellers måtte have af webhosting. Man kan vælge at købe et abonnement på noget, som webhostingen står ind for, eller man kan finde sig et open source SSL-certifikat. Uanset hvad man vælger at gøre, jeg tror med et SSL, man køber af Simply, så er prisstørrelsen omkring 50 euro for et år. Noget i den størrelsesorden. Og det er det, der gør, at der ikke bliver bragt en alarm op, når folk kommer ind på jeres hjemmeside. Så for det første, så kan de se, at adressen er HTTPS i stedet for bare HTTP. Og for det andet, så er der den her hængelås. Det vises forskelligt på de forskellige sider, hvis man bruger Chrome eller Safari eller hvordan og hvorledes. Men det er altid op ved siden af jeres hjemmesidenavn.
folk bliver gjort opmærksom på, at det her er en sikker forbindelse, eller er det ikke? Og når det så handler om at have en webshop, så er det meget, meget vigtigt, at folk stoler på det. Især de der tyskere, de tør ikke handle mere, hvis I ikke har SSL. Det er meget, meget vigtigt. I det hele taget, så er I også bare meget mere hackbar, hvis I ikke har det. Så det er meget vigtigt at fokusere på at få sat sådan et SSL-certifikat op, og det gider de der kundeservice hos de forskellige meget, meget gerne hjælpe jer med, ved jeg af praktisk erfaring. Derudover så gælder det selvfølgelig også om, at I ejer jeres egen data, og I ikke på den ene eller den anden måde har fået nogen til at sætte noget op for jer, som de skal lukke jer ind til. Hvis I har en til at sætte en hjemmeside op for jer, så er det vigtigt, at I selv har administratorrettigheder. Det er vigtigt, at I selv har adgang direkte til jeres data, sådan så det ikke er nogen, der skal lukke jer ind til det. Fordi en eller anden dag, så kan det være, at I opsiger et samarbejde, og så er det virkelig, virkelig trist at skulle starte forfra. Det har jeg set alt for mange tilfælde af. Så når I indgår jeres aftaler, samarbejdsaftaler med leverandører, såsom for eksempel sådan en som mig, så sørg for at have det noteret, at det er jeres data, og at I lukker dem ind som service på jeres sted, og ikke den anden vej rundt. De forskellige værktøjer, der ligesom er til at sørge for digitale løsninger, det er jo her, vi ligesom kommer til the meat, så at sige, for i dag. Tak til jer, der har holdt ved indtil videre. Der er det jo sådan noget som PayPal, for eksempel. Fordelen ved PayPal er, at den er international, den er ekstremt brugervenlig, den kan installeres både på en hjemmeside i forhold til en... Den kan installeres både på en hjemmeside, som en betalingsplatform, som en del af jeres WooCommerce, eller hvad det måtte være. Den kan også sættes op som en del af jeres betalingsløsning, fordi de har en app, som de bare kan forbinde med, og de fleste brugere, der er bekendt med, hvordan PayPal fungerer, kan sætte sig op til den. Man skal være opmærksom på, at de har en prisstruktur, der er ret tæt på den, vi lige har set for WooCommerce. De tager 3,6% af handlen, og så tager de 2,6 danske kroner per handel i en flad fee. Så summen af det, man skal betale, det er, hver gang man har nogen igennem, så tager de altså 3,6% af handelsprisen plus 2,6 danske kroner. Og det er jo selvfølgelig en stor del af det, man har igennem, og man skal altid være sikker på, at man rent faktisk har lyst til, at det skal være sådan. Desværre er vi der, hvor der er mange af de her, services, der er oppe i den her prisklasse, hvis de rent faktisk er internationalt anerkendte. Jeres alternativ til de der kære danskere, som I jo kommer til at se en del af, sikkert også i år, det er jo at have MobilePay parat med en erhvervsstruktur. Det er en glidende struktur, de har på deres. Og fra 2.000 og op til 10.000 handler, der skal man være klar over, at man betaler 0,6 kroner per handel, og så betaler man 29 kroner månedligt for at have det stående. Og det gør det jo også, at det er væsentligt mere priseffektivt end mange af de internationale. Til gengæld så kigger de sådan set kun på Danmark i øjeblikket. Jeg har i forberedelse til det her, har jeg læst en del interne arbejdspapirer, der er blevet udgivet som sådan nogle forskningsprojekter. Og jeg kan se, at man meget, meget kraftigt regner på at udvide mod vores nabonationer, Tyskland og Sverige, men det er ikke sket endnu. Så i øjeblikket så fungerer den her som betalingsmodel kun til de kære danskere. Til gengæld er den utrolig nem, når I først har den. Og der er også en mulighed for, at I kan sætte det op på jeres hjemmeside som betalingsløsning. Der skal vi bare være opmærksom på, at det er altså kun danske kunder, vi kan sende igennem af den vej. Den store internationale er Stripe. Den har også en fast prisstruktur. I vil bemærke, at tilbage da jeg viste jer Wix, så fortæller de os, at deres kredit- og debitkort bliver håndteret som betalingsløsning igennem Stripe. Og det er den, I ser her. Det er en af de allerstørste, der er i verden. Og de har en helt fast prisstruktur, der til gengæld er relativt taknemmelig. De tager 1,4% plus en krone og 80 øre
for forhandler med europæiske kort, og 2,9% plus 1,80 kr. For ikke-europæiske kort. Det betyder, at Stripe er en relativt simpel, eller en relativt ønskværdig løsning for rigtig, rigtig mange. Det er også sådan, at man kan få en app med dem, som er rigtig, rigtig god. Problemet er, at der er ikke særlig mange rundt omkring i verden, der er bekendt med dem som selvstændig betalingsmodel. Og derfor er der helt sikkert mange, man skal bede om at installere og sætte Stripe-appen op, hvis man vælger at få dem til at betale igennem den app. Så den er ikke helt så udbredt, men til gengæld så fungerer den rigtig godt, og det er den, der leverer infrastrukturen til mange af de andre webshop-moduler, vi har derude. Så det er værd at kende dem, i hvert fald. Der er også en løsning som Venmo. Venmo er ikke særlig velkendt her i Danmark, men den har en sjov udbredelse ude i den store verden. Venmo er jo en underlig kobling af et socialt medie og en betalingsplatform. Og hvis I forestiller jer, at MobilePay, hver gang I lavede en betaling med MobilePay, så ville I kunne lave et social media opslag. Og så kan man simpelthen gå ind og kigge på hinandens profiler og følge med i betalinger. Og det er meget, meget specielt, men det var faktisk en af de første store sådan digitale betalingsmodeller a la MobilePay, der egentlig kom frem, hvor man koblede det her med betalingsplatformen og så også, det sociale medie. Så det er en syret måde at gøre det på, men den er faktisk ret udbredt derude i verden som betalingsløsning, så den er ikke helt irrelevant at overveje. Derudover så har vi det jo sådan, at der er alle de her dejlige eksterne leverandører. I kender sikkert Booking.com, Hotels.com, Expedia osv. Og de har jo alle sammen nogle prisstrukturer, der kan være ret horrible. For eksempel Booking.com kan man komme helt op på 20% per transaktion. Nogle gange så er de også venlige, så kan man komme ned på, jeg har hørt, så lavt som 12% af ens handel går til Booking.com. Hotels.com ligger lige lidt lavere end 20%, men ikke ret meget. Expedia er lidt det samme. De kører primært alle sammen deres betalingsløsninger gennem net. Fordelen er, at man ikke selv skal tage stilling til noget. De er meget, meget sikre osv. osv. Ulempen er, at især tyskerne er relativt modvillige mod at bruge dem, frem for hvis de kunne få lov at lave en handel direkte med jer på en eller anden måde. Fordi tyskerne er ret savvy omkring, at de betaler ekstra, når de bruger de her booking-platforme. Det er jo sådan, at I kan tillade jer at lægge alle de ekstra gebyrer, I har lyst til, så nogle gange så kan I altså få jeres priser på booking.com til at afspejle, at de tager en stor bid af kagen. Og det ved tyske kunder godt, så de vil hellere handle direkte med jer. Der er de mere trygge ved det, hvis I ellers kan vise dem med jeres platform, at de er i trygge hænder. At hvis I har en rimelig professionel håndtering af det. Som alternativer til dem, så kan I også lægge jeres varer på sådan noget som Billetexpressen. Billetexpressen er der rigtig mange destinationer, der bor rundt omkring. Det her det er endnu en side fra inspirationskataloget, der har jeg taget et par stykker ud. Men Billetexpressen er et sted, hvor man kunne lægge sine produkter op, have dem liggende. Så behøver man ikke selv at stå inden for nogen som helst form for infrastruktur. Og så kan man sådan set bare få kunderne til at gå den vej ind og give dem de links, der skal til. Og så betaler de den vej igennem. Alternativet er jo selvfølgelig, at I har jeres egen infrastruktur. Men som I kan se på priserne på de her forskellige PayPal og Stripe og sådan noget. Der er ikke nogen tjenester, I kan lave betalingsløsninger med, som ikke på den ene eller den anden måde vil koste jer noget per handel. Problemet er bare, at det gælder jo sådan set også, uanset hvis man går ned i den lokale brugs og svinger sit helt almindelige dankort, så vil man jo også opleve, at man faktisk smider 2 kr. I retning af Nets hver gang. Så alle steder er der gebyrer på de her betalingsløsninger, og der handler det om at vælge, hvad man kunne tænke sig. Om man kunne tænke sig at have et ansigt ud til, der er ens eget, eller om man er tryg ved at lade nogle andre håndtere ens platform for en, og agere betalingsplatform for en. Et alternativ til til Billetexpressen er blandt andet for oplevelser, du glemmer det aldrig. Det handler rigtig meget om at sælge noget særligt her. Der kan man ikke bare lægge sin metervarer op. Der skal det være
nogle lidt mere specielle produkter, man lægger op. Man skal kunne sælge dem grundigt, og man skal kunne forklare, hvorfor det er en helt særlig, uforglemmelig oplevelse, man tilbyder. Det kræver også, at man har en direkte forretningsaftale med lige præcis de her udbydere. De går meget op i, at der er tale om et samarbejde. Men fordelen ved det er, at man så bare kan sende sine ting, når man så har dem, og så får de dem lagt op uden yderligere problemer. En anden kanal er Outdoor 365. Nystartet. Ikke så udbredt endnu. Igen, de håndterer betalingsbetingelser, de håndterer alle de her ting for en, så kan man slippe for selv at skulle tage stilling til det. Kan også lægge os på Airbnb, der især er for overnatninger, men det gælder sådan set også, oplevelser i det hele taget. Vi skal være opmærksom på, at uanset om man har en oplevelse eller man har en overnatning, så tager de jo trods alt de her 7,5% per transaktion. Det er en rimelig flad fee, og i forhold til de andre OTA'er, Booking.com osv., er det jo en ret fin pris. Men i forhold til, at vi kunne have vores egen hjemmeside og sælge de her ting, så er det måske værd at overveje, om det er det, man har lyst til eller ej. TripAdvisor er en anden platform, der jo så småt er begyndt at være sin egen handel. De er stille og rolige. Sidste gang der snakkede vi også forrige gang snakkede vi om brugen af anmeldelsesplatforme og så videre. Her kan I jo sådan set også bruge dem som salgsplatform i det hele taget. For det at have en god profil på TripAdvisor betyder også, at man kan lægge produkter op og rent faktisk sælge direkte igennem TripAdvisor. TripAdvisor bruger i Danmark også Nets som deres gateway. Men til gengæld så håndterer de alt, hvad der ligesom måtte være. Problemet er, at deres transaktionspakke er ret dyr. De tager 15% for den fulde pakke. Og man skal lidt se sig selv, når man laver et produkt på TripAdvisor, så laver man både en markedsføringssamarbejde med dem og et handelssamarbejde. Så hvis man skriver sig op til at sige, jeg vil godt aflevere 15% af min kapacitet, så indgår man en type aftale, hvor de meget ofte viser ens sted, ens produkter. Hvis man til gengæld kun vil aflægge 12%, så får man kun en fjerdedel af alle visninger af ens produkt. Så hvis man har 100 værelser, så viser de omkring 25 frem for gæster, og ellers så fordeler de visninger, overnatninger i jeres område, eller oplevelser i jeres område, på vegne af andre, der måtte have et eller andet. Og det skal man jo være lige opmærksom på, når man indgår samarbejde med dem. Derudover så har vi nogle fysiske løsninger. Når I rent faktisk har kunder, der er hos jer, så er der de her forskellige greb med, at man kan få sig en settle, eller man kan bruge de almindelige gængse kortbetalingsformer. Problemet er, at Google Pay og Apple Pay kræver sådan set, uanset hvad man gør, stadig, at man har noget hardware, der kan tage imod dem. Så der er man også nødt til enten at have en settlemaskine eller en DIPS dankort terminal af en eller anden slags, der kan tage imod trådløse betalinger. Så det er ikke sådan, at de vokser ind i himlen. Men når det kommer til iSettle, der er den mest populære og den mest voksende, så er det jo sådan, at man skal købe sig en maskine. Den koster 199 kroner. Og så er der en flad transaktionsrate på alle handler, der går igennem. Det er 1,95%. Og det er en ret god forretning for iSettle. Det er en så god forretning faktisk, at siden vi skrev det her inspirationskatalog for et par måneder siden, så har PayPal valgt at købe iSettle ud, så produktet hedder nu Settle by PayPal. De er gået fra at have Stripe som deres betalingsgateway og betalingsløsning, til at de nu selvfølgelig bruger PayPals løsninger. Og jeg tror, at PayPal betalte 1,3 milliarder dollars for købet.
som man skal lige være opmærksom på, når man leder efter en iSettle, så hedder de Settle i dag. Det man får, når man køber en Settle, det er den her lille terminal, I har sikkert set den. Den forbindes med en ledning til en tablet eller en telefon. Så installerer man en app på sin telefon og sætter sine bankoplysninger op, og så kan den sådan set bare begynde at tage imod korttransaktioner. Og det vigtige ved den er jo selvfølgelig, at når I har tyskerne stående, så tager den imod EC-kort. Fordelen er, at iSettle, da det blev udviklet, der havde de hovedsæde i Hamburg, og derfor var de udmærket godt klar over, at lige præcis EC-kortet var en vigtig ting at kunne klare. De har også en webhandelløsning, så når man har deres app-system, så kan man også lægge deres webshop-modul ind som betalingsløsning på, på sin hjemmeside. Og det er jo også lidt en fordel, må man sige. Så iSettle er et, eller Settle by PayPal er et praktisk værktøj til at håndtere kunder direkte i butikken. Jeg skylder også lige hurtigt at sige noget om Google Pay og om Apple Pay, der jo er de to respektive kort løsninger, som er forbundet til vores smartphones. Jeg ved ikke, om nogen af jer har bemærket det, men det er jo blevet sådan mere og mere, at hvis man laver webshop-handler, hvor man bruger direkte transaktioner med sit Visa-dankort, hvor man taster sine kortoplysninger ind, og så rent faktisk klikker sig videre, så begynder totrinsbekræftelserne at fylde mere og mere, og man skal ikke købe ret mange ting, før man engang imellem skal ind og bruge totrinsbekræftelserne for at skrive sig op til, for at kunne købe alt fra en ny mobiltelefon til, jeg tror senest, der oplevede jeg det på en handel på 150 kroner på fastfood. Og så begynder det lige pludselig at blive en lille bit besværligt, så stille og roligt bevæger markedet sig over i, at man har de her løsninger som Google Pay og Apple Pay, hvor totrinsbekræftelsen er indbygget, og man ikke skal til at lave det to forskellige steder. Det er meget ligesom at betale med mobile pay. Problemet er bare, at de er jo sådan set stadig bundet op på vores traditionelle kortløsninger. Derfor skal der være en terminal, der hvis man vil betale in person, skal kunne tage imod trådløst. Og så er der også bare stadig de transaktionsfees på den anden side, der er bundet op på de kort, der nu engang er sat til, såsom Visa, EC-kort eller hvad det måtte være. Så vi kommer ikke udenom, at netgebyrerne stadig skal betales, når vi har Google Pay eller Apple Pay. Fordelen er bare selvfølgelig, at der ikke er nogen ekstra gebyrer. De er rene betalingsservices frem for, at de er betalingsmoduler i sig selv. De er en kortløsning, med andre ord, mere end de er en betalingsløsning. Og jeg tror, det var egentlig det, jeg havde at gå igennem bare for mig selv. Så jeg vil egentlig lukke præsentationen ned nu, og så vil jeg åbne måske op for, at vi kan have nogle spørgsmål. Jeg synes, jeg hørte en hånd blive rækket op på et tidspunkt i starten af præsentationen. Så lad os tage den fra en ende af. Og igen med det kan være, at jeg desværre ikke er jurist, så jeg kan ikke rådgive jer om helt specifikke aftaler. Sådan ja, der. Ja. Tak for det, Trond. Det er fuldstændig rigtigt, der er kommet nogle spørgsmål ind. Bettina fra Ringkøbing Skjern Museerne, hun spurgte lidt ind til Billetexpressen, om de ikke kunne komme til at tage EC-karte. Og ved du noget specifikt om det? Altså, jeg ved, at Billetexpressen tager imod tyske kort. Okay. Og jeg ved, at de bliver brugt rigtig meget. Jeg ved, at der er jo mange, blandt andet Destination Sønderjylland, Destination Sjælland, blandt andet, bruger dem som deres faste betalingsmodul, og de har imod væk nogle tyske kunder igennem. Så Billetexpressen er god til især turister og deres betalingskort. Ja, godt. Så var der nogle sådan helt konkrete spørgsmål til det her med transaktioner. Du nævnte nogle tal på noget, 3,9%, sådan noget. Ja. Sådan nogle beløb, det er jo også interessant. Med eller uden moms, er der noget spørgsmål på? Ja. Det kommer an på, altså hvis man er en, det er jo, lad os lige se en gang, altså hvis man har en handel, der er med moms, så er det 3,4% af det samlede beløb. Mm.
Så det er ikke, man slipper ikke udenom den. Der er de hurtige til at samle op. Ja. Så det er det fulde beløb, kunden betaler, som de samler 3,4% op på. Jeg tror for det danske marked, er der mange af dem, der har, især hvis man bruger for eksempel Nets som gateway, så kommer man omkring momsproblematikken, og så tager de deres fee på baggrund af førmoms. Men hvis man bruger en international løsning, der ikke har tilpasset det danske marked, så kan man risikere at støde på momsopkrævning. Ja, så det er jo også noget, der lige påvirker den der procentsats egentlig, altså hvad den i virkeligheden er, om det er en international gateway, eller det er for eksempel er net. Man skal lige være opmærksom på. Man skal lige. De fleste af dem har danske og europæiske pendanger. For eksempel Stripe, som jeg var inde på, som er en meget, meget stor. De er jo helt gearet til det europæiske og det danske marked, og giver deres priser i DKK og sådan noget. Så hvis man handler igennem dem, så er der håndteret momsproblematik. Mm. Ja, godt. Så har vi Merete, som har spurgt, hun har en hjemmeside i Joomla. CMS-system i Joomla. Joomla, ja. Ja. Og så spørger hun, hvilket betalingssystem kan jeg bruge til det? Det er sådan meget... Ja. Kan du hjælpe med at svare på det, Trond? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, og der må jeg desværre tilstå, at jeg har ikke den store erfaring med lige præcis Joomla. Så der må jeg være et svar skyldig. Ja. Jeg vil meget gerne undersøge det, og hvis hun gider at sende mig en mail, så vil jeg meget gerne lige følge op på det, men det ved jeg simpelthen ikke, fordi jeg har ikke arbejdet i Joomla. Nej. Jamen, det synes jeg, vi skal aftale og tage imod det tilbud, at hun lige sender kontaktinfo, så får hun en tilbagemelding. Så skal jeg til gengæld nok gå ned i de moduler. Ja, godt. Så har vi Lars fra Esmark. Han spørger ind til, om der er to slags omkostninger på indløsningsaftalene, for eksempel med Nets og så de her 3,9%, du snakker om ved WordPress. Kan jeg få det spørgsmål igen? Ja, spørgsmålet lyder, er der to slags omkostninger, så indløsningsaftalen for eksempel med Nets plus for eksempel de 3,9%, du snakker om med WordPress? Nej, det er den ene eller den anden. Mm. Hvis man bruger den, de har deres egen standard kortindløser og gateway. Hvis man sætter den op til en anden, som for eksempel Nets, så er det den, der bliver det. Det er ikke, man bare lægger Nets oveni, fordi så giver det jo ingen mening at kunne sætte sin egen kortindløser og gateway op, hvis man bare kan få en ekstra udgift til sig selv på. Så det er, der er kun den ene udgift. Men WooCommerce's egen er den her prisstruktur, og så kan man arbejde med at få sat noget andet op. Mm. Yes. Det var de spørgsmål, der var kommet ind på chatten. Men også en, jeg tror, der var nogen, der lige rykkede sig i sædet, da du begyndte at tale om de her hotels.com og andet. Hvor stor en andel de jo egentlig tager i forhold til de her transaktioner. Og det er vel et, du var lidt inde på det, men det er vel et vigtigt spørgsmål og en overvejelse i det her. Fordi der er jo ikke noget, der er gratis i den her sammenhæng. Det er, at man betaler for nogle services hos nogen. Der er ingen gratis frokoster, og jeg tror, altså det er jo, det har længe generet rigtig mange af dem, jeg kender, der er på Booking, at altså Booking kan være virkelig, virkelig dyrt. Og det samme kan de andre, og man skal jo være klar over i sin prissætning, at man er op imod nogen, der virkelig tager. De er ret transparente, det er ikke sådan, at de lyver for jer, når I indgår en aftale med dem og opretter et produkt hos dem. Altså, de er meget klar i spyttet om, hvad de tager, og hvad de kan tilbyde, men det er bare meget høje gebyrer for at lade en tredjepart håndtere ens betaling eller ens produkt. Det de så til gengæld giver jer for de penge, man kan jo sige, de tit kan de jo også ligesom påstå, at de giver jer noget værdi tilbage, det er, at de vil altid være bedre til SEO, end I selv er.
Og det opdager man lynhurtigt, når man har et produkt liggende på booking.com eller et eller andet. Så vil, hvis jeg søger på jeres produkt, så vil booking.coms version af jeres produkt dukke op hurtigere end jeres egen hjemmeside, fordi de er virkelig skarpe i det. Og det er jo en måde at skabe synlighed på, og hvis man ikke selv er god til det, så kan man jo se det som en service, at man dukker meget, meget let op, og hvis man ellers så også sørger for at vedligeholde, at ens anmeldelser er gode og besvaret, og at der ligger gode billeder, man har en god profil og nogle gode produkter inde hos dem, så kan det jo være det værd, at det er en tredjepart, der håndterer det med den sikkerhed, der nu engang følger med, og de meget, meget clear-cut betalingsbetingelser, der også er. Det er jo noget, som tyskerne er jo ret glade for, at man på booking.com, hvis man henviser dertil, de er ikke glade for selv at opsøge det, men hvis man sådan henviser dem til, at det er der, I kan købe, så ved de til gengæld, at der er helt 100% orden i betalingsbetingelser og i handelsbetingelser i det hele taget. Så på den måde er det jo igen, det er altid en afvejning om, A, har man lyst til selv at have det besvær, der er at have sin egen webshop-løsning, eller B, vil man godt have nogle andre til det. Og så er det jo forskellige prisstrukturer, hvor hvis man vil have sin egen, så koster det, man skal bruge til viden. Det kan godt være, man er nødt til at betale en nørd for ligesom at stå for sin webshop. Så skal man jo regne ham med, når man regner det op imod de faste 20%, eller hvad det er på booking.com. Og så er det jo prisen for at have selve tjenesten kørende. Og der skal man jo regne alt ind fra webhosting til abonnementer, hvis man har et abonnement på Wix eller et eller andet. Så man skal have sådan en, altså man skal holde 20% lyder rigtig meget på booking.com, men når man kigger på, at det til gengæld bare er en ret flad udgift til ens videreformidling af produkt, så skal man skal gøre det godt, og man skal have presset sin nørd rimelig meget i pris, for at man ikke har et tilnærmelsesvis lignende udgiftsstykke på sin egen hjemmeside. Ja. Ja, men nogle gode betragtninger og overvejelser, som man jo så skal gøre i den her sammenhæng. Jeg ved ikke, om du kunne sætte lidt ord på, fordi du nævnte PayPal og Stripe har nogle app-løsninger. Ja. Og jeg tænker sådan lige lidt, det er jo også noget med at være så fleksibelt i nogle sammenhænge, hvordan man lige kan løse noget betaling, hvis man ikke står i en kontantsituation. Og skal gøre noget. Om du kunne give nogle sådan eksempler på nogle situationer, eller hvordan man lige kunne indrette sig med det her, eller have som en supplerende service et eller andet. Kunne du få lidt ud af? Fordelen ved Stripe og ved PayPal som sådan er jo, at man kan have en ret basal profil hos dem, hvor der er en flad struktur, der egentlig kun trækker penge, når nogen betaler igennem tjenesten. Så hvis man kan leve med det administrative besvær, der er selvfølgelig ved at tage betalinger igennem en rigtig masse, så kan man jo sådan set godt stille en bred vifte af betalingsmuligheder til rådighed for sine kunder. Man kan godt både have en PayPal-løsning parat og en Stripe-løsning, og så egentlig lade det være op til, hvad den pågældende kunde har af apps installeret, og så egentlig have sig sat op på de forskellige, især på de abonnementsløse. Der er det jo, så er der jo bare en flad struktur, og så må man jo ligesom, så håber man, at de har værktøjet til at betale med den flade, den billigste af løsningerne. Men hvis de kun lige har PayPal, så har man i hvert fald muligheden for at tage betalingen den vej igennem. Så der er ikke noget til hinder for, at man har en vifte af de her muligheder, og det er jo også, det er jo meget praktisk på en eller anden måde. Men jo klarere i spyttet man selvfølgelig også er på sin hjemmeside og den slags om, hvad folk kan forvente, når de kommer frem til en af betalingsmuligheder, jo, desto bedre. Så det er jo også igen en øvelse i en forventningsafstemning, sådan så kunder ved, hvad de er på vej til hos en. Ja. Ja. Tina fra... Ja, undskyld. Ja, Bettina, jeg tror, jeg gerne vil komme med et indspark. Bettina fra Ringkøbing Skjern Museum. Ja, jeg vil gerne spørge Trond, du snakkede WooCommerce versus Shopify om det her med, at man det var gratis, så betalte man så per handel, og ellers så betalte man et
et fast pris for ligesom at gå i gang og så på handel. Ja. Har du lavet noget break-even, altså på hvor høj en omsætning man skal have for det ene modul kontra det andet kan svare sig at starte på? Det har jeg faktisk ikke, fordi det kommer helt an på din enhedspris. Det er jo lidt forskelligt, hvis man sælger biler, der koster 200.000 stykket, så er break-even noget ganske andet, end hvis man sælger noget, der er en 20 kroners billet. Jeg tænker omsætningsmæssigt, altså der vil det jo være det samme, ikke? Jo, altså der kan man jo sige, at WooCommerce har jo fordelen, at det er jo en flad fee, så der, det bliver taget af toppen, så at sige. Ja. Hvorimod man ved Shopify, der oplever man, det er ikke en dyr omgang. Altså det er ikke fordi det koster, jeg tror det er $150 eller sådan noget at gå i gang med. Så det er jo ikke fordi det banker bunden ud af din kasse på nogen som helst måde. Jeg har bare valgt ikke at lige have det med i den her samling af produkter, jeg har vist frem. Simpelthen af den grund, at det koster noget at gå i gang med, og det er der mange af de andre, der ikke gør. Ja, okay. Men det er ikke sådan, at Shopify slår bunden ud af din forretning, og du skal ikke have en meget bedre forretning for at kunne forsvare at have et Shopify-modul. Det er også et rigtig, rigtig godt værktøj. Ja. Så det er ikke, fordi du skal lave meget mere end have 10 mere igennem din forretning, før så passer det egentlig udmærket. Ja, okay. Så det er nede i den skala, vi taler. Altså, så det, ja. det er ikke flere hundrede, du skal bruge for, at det giver mening at have Shopify, for eksempel. Nej, okay. Ja, godt. Er der nogen andre, der sådan vil markere og har nogle spørgsmål, så er chancen jo ligesom for at byde ind nu. Bettina, det var det spørgsmål, du havde nu her, du har fået svar på, eller har du... Ja, det er det. Okay. Det er det her fænomen med den gamle hånd, som ja. Lige er blevet noget, vi alle sammen kender til. Ja. Nå. No. Yes. Ja. Er der nogen, jeg vil godt spørge om noget mere, Michael. Ja. Ja. Endelig. Har I kigget på kasseapparatsystemer og hele sådan integration til forskellige ting? Er det noget, man på sigt måske kunne kigge på, de her POS-systemer? Jeg har ikke kigget så meget på POS. Det, jeg har kigget på af praktiske betalingsløsninger, var de her, settle-løsning, og så også bare brugen af Google Pay og Apple Pay. Ja. Jeg har ikke kigget på POS-systemer. Nej, okay. Så har jeg ikke mere. Så der vil jeg ikke kaste mig ud og give dig et svar, fordi det har jeg simpelthen ikke, det har jeg ikke nærstuderet. Nej, det er så fint. Godt. Ja. Mm. Jeg har jo stadigvæk en lille smule tid tilbage, så hvis nogen sidder derude med et spørgsmål, der presser sig på, eller bare lige noget, de havde måske synes, man kunne kaste ind her for at blive klogere, så må man endelig blive nødt. Ja. Ja, Bettina kom med en hånd igen. Er der nogen, der bruger det der iSettle af os, der er med her i dag? Ja, vi gør det i Visit Vesterhavet. Vi har en på kontoret. Okay. Det fungerer glimrende. Ja. Har I overvejet at køre den på online-løsningen? Nej, det har vi faktisk ikke, som det ser ud nu. Er det fordi, I så kunne tage ES, altså tage tyskerkort? Ja, det er fordi, vi kan tage EC-kort, ja. Ja. Det faktisk, det kommer en lille bit smule bag på mig, og der vil jeg godt måske erklære mig skyldig i noget københavneri eller et eller andet, men jeg ser de der iSettle, eller som nu hedder Settle by PayPal, rigtig mange steder efterhånden, især i mindre virksomheder. Der er det virkelig, virkelig ofte, at folk bruger dem som deres betalingsløsninger. Og jeg mener også, at jeg har set en del over i Jylland, så det kommer egentlig bag på mig, at der ikke er nogen her i dag, der rigtig har det ud over Holger. Altså vi har almindelige
net, altså dankort og... Sådan, ja, sådan helt klassisk DIPS dankortkasse der. Nu skal jeg ikke gøre mig fjender med Nets på nogen som helst måde, fordi jeg tror, at de har råd til at vinde den kamp. Men i min erfaring og dem, jeg kender, der ligesom driver noget virksomhed og sådan noget, der har iSettle nogle ret fine fordele i forhold til prisstruktur. Så det, jeg hører om den, og det min research viser, er, at den er værd at overveje som alternativ til Netses. Ja, men jeg tænker nemlig, at om den kunne være værd at overveje på de der online-platforme også. Mm-hmm. Bestemt. Tricket med den er, at den har ikke sit eget webshop-modul, så det er sådan en, du kan sætte den ind som betalingsløsning, for eksempel i dit WooCommerce eller i dit Wix. Du kan ikke lave en hel shop kun i iSettles miljø. Nej, okay. Bare lige så du ved det. Du skal stadig sætte en eller anden webshop-løsning op, og så er det bare betalingsløsningen, der bliver iSettles. Ja. Og som i sidste ende, så sådan set er PayPal's nu. Vi har en hånd fra Søndervig Camping også. Ja. Vi har et spørgsmål. Så skal lige have lyden på. Jeg har jo en hel del tyske transaktioner, og også med EC-kort. Og fordi vi har sådan en pænt stor volumen i tysk og tyske EC-kort, så har vi faktisk selv vores egen EC-kort-terminal, som er koblet op på vores... vi har en konto i Sydbank i Flensborg. Ja. Og det vil sige, at de betaler så i euro. Det koster ingen gebyr for os, fordi de glider stille og roligt ind på vores konto i Sydbank i Flensborg i euro. Og så kan vi jo så bare trække dem hjem stille og roligt. Det koster jo ikke ret mange, det er 25 kroner per gang, vi henter dem ind. Det kan du bare gøre i store klumper. Ja. Samtidig så kan vi også her, vi også faktisk en lille kursgevinst, fordi at når tyskerne kommer her med deres optaler enten i kontanter eller i euro via den der EC-kort, så har vi jo en kurs, der hedder 7,25, tror jeg det er. Ja. Men når vi så trækker dem hjem, så får vi 7,45, så der har vi faktisk også en pæn kursgevinst, som kan dække nogle af de omkostninger, der er ved at have en konto i Sydbank i Tyskland. Det er faktisk relativt dyrt at have en konto i tyske banker, kan man så se. men det dækker fint, og tyskerne lige sådan set også glade, fordi når de betaler med det, så ved de, jamen, så ryger de ind. Der bliver bare trukket for eksempel 100 euro på deres konto, der er ingen gebyr osv. At de så får en lidt lavere kurs, det er de sådan set ligeglade med. Det er meget trygt for dem. Og vi oplever, at de synes, det er en god service. De kan også bare proppe EC-kort direkte i vores dankort-terminal, men så oplever de så, at der er gebyr på, også når de kommer hjem. Og så er der samtidig også gebyr for os. Det er der ikke, hvis vi propper den i EC-kort-terminalen i stedet for. Så det er faktisk en fin lille forretning. Det er en fornuftig løsning. Men der skal lige regnes lidt på det, fordi det kræver lidt volumen på transaktioner. Altså, vi kan jo se sidste år, før i tiden, jamen, så var det i hvert fald over halvdelen af vores tyske gæster, de betalte kontanter. Sidste år, der var det 9 ud af 10, de betalte med kort. Sådan det forår til år. Så. Okay. Så det er den måde, vi håndterer det på. Ja. Terminalen, hvor har I den fra? Hvordan har I fået fat i den? Er det gennem banken i Tyskland, eller hvad? Ja, det er Sydbank har simpelthen en afdeling i Flensborg. Okay. Mm. Er det en lejeaftale eller købeaftale? Hvordan, Det er en lejeaftale. Du kan ikke købe dem. Der er jo en del gebyr både på terminalen, og så er der en del gebyr på selve bank, altså bare det at have webbank og bare have lov til at have en konto i Tyskland, det er også rimelig dyrt. Og så tager de så også per postering på kontoen, det er jo heller ikke noget, vi er vant til jo. Så det løber op, så der skal altså en vis volumen til, for at det hænger sammen. Men det man så skal huske at regne med ind,
det er jo, at når du putter ind i den terminal, og ikke i, hvad skal man sige, den normale, hvad skal man sige, dankortterminal, fordi der sparer du så også, hvad det hedder, gebyret, kreditgebyret, det falder jo væk, ikke også? Ja. Og alt efter, hvor man, hvilken aftale man har, så kan det jo være sådan, også at leve op i en 1-2%, eller hvad man nu har en aftale på. Ja. Spændende. Det var en fin viden lige at få delt her omkring det emne. Ja, ja, tak for det. Velkommen. Ja. Andre kommentarer eller noget spørgsmål lige her på falderæbet? Ellers tænker jeg, at vi sådan skal til at runde af for i dag. Jeg vil i hvert fald lige sige tak til Trond. Og til jer, der sidder bag skærmen derude. Og så tænker jeg, at jeg vil give ordet til Holger, som sidder i Destination Vesterhavet. Så tænker jeg, at Holger, han kan få lov at runde af. Det vil jeg meget gerne. Så jeg vil også gerne sige tak til Trond og Karen fra Orange Elevator og Martin fra Nordvestkysten for et godt samarbejde omkring den her række af webinarer. Og så ikke mindst tak til alle jer, som har deltaget. Vi håber selvfølgelig, at I har fået et godt udbytte ud af den her række, og det er noget, I kan bruge til noget. Og så vil jeg egentlig bare ønske alle en god dag. Og tak for denne gang. Tak, ja. Tak lige meget. Selv tak.